Der var engang et orkester. Og en dag skulle det have prøve. Men først så skulle det stemme, for det skal orkester nu helst. Og så begyndte de alle sammen at spille triller og løb. Op og ned ad skalaerne for, at de hulter til hulter hurtigere og hurtigere. Alle sammen undtagen tubaen. Han hed Toppe, og han var sådan en tyk lille fyr, der altid var lidt forpustet, skønt han aldrig skyndte sig. Ah, hvor de spiller pænt, tænkte Toppe, og så sukkede han. Hør, hvad er der i vejen med dig? Spurgte Pippo, piccolofløjten. Nå, der er som ikke nu, sagde Toppe. Men lige meget hvad vi skal spille, så får I alle sammen de dejligste melodier. Men mig, jeg får aldrig en eneste en. Jamen, man skriver da ikke melodier for tuba. Det er der aldrig nogen, der har gjort det nu. Shhh, der er dirigenten, shhh. Først lod violinerne melodien danse hen over strengene. Og det var en henrivende lille melodi. Lidt efter råbte de så over til fløjten. Grib! Grebet, råbte fløjten. Nu er det min tur, truttede trompeten. Og så faldt alle de andre ind efterhånden. Først celloerne. Og boen. Og fagotten. Og imens sad tubaen bare og sagde umpe, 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 umpe. Grib mig, råbte den lille melodi, grib mig. Grebet, råbte Toppe. Du masser mig, sagde den lille melodi. Din klodsmajor, skreg violinerne. Jamen, det må de meget undskylde, her kollega. Kollega, må vi være fri for den tone? Og alle violinerne gjorde af raseri. Må vi bede dem for fremtiden tiltaler og stryger? Kollega, og det fra en blæser, endda en tuba. Toppe, sagde dirigenten, hvad er meningen? Herre, undskyld, herre kapelmester, men jeg synes bare, det ville være så dejligt at danse lidt med den nydelige lille melodi, i stedet for at sige umpe, umpe hele tiden. Danse, lå violinerne, danse! Og hele orkestret brast i latter. Stille! Stille! Råbte dirigenten. Toppe! Herre, undskyld, herre kapelmester, men det var ikke mig, der lå. Da prøven var forbi, gik hver til sit. Men Toppe havde ikke lyst til at gå hjem. Det var måneskin, og han gik ned til floden og satte sig på bredden og stirrede ned i vandet. Her sidder jeg, ingen savner mig. Og hvis jeg nu gik min vej, ville nogen begræde mig. Ikke ind i verden. Og træerne viskede i vinden, og vandet rislede ved hans fødder. Pludselig hoppede en stor frø op af vandet og satte sig ved siden af ham. Bum, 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 yndig aften, bum, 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 bum. Jeg sagde, sikke en yndig aften. God aften, god aften, god aften. Toppe rørte sig ikke. Åh, det er som så vant til, sagde frøen. Hver eneste aften sidder jeg her og synger. Men er der nogen, der gider høre på mig? Blum, nej.
Kan de synge, spurgte Toppen. Om jeg kan synge, vil de høre? Quack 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 quack. Jamen, den er da pæn, sagde Toppy. Vil I prøve den så? Værsgo, sagde frøen. Ja, mange tak, det vil jeg da gerne, sagde Toppy. Men ved de, ja, de spiller godt. De skulle tage og spille den der med deres orkester en dag. Ja, det var en god idé, sagde Toppy. Farvel, herr frø. Og Toppy rejste sig og gik hjem i det mest strålende humør. Den næste dag skulle der igen være prøve. Og i dag skulle orkestret spille med den berømte dirigent Signor Pizzicato. Mange tak, mine herrer. Godmorgen. Nå, skal vi begynde. Og tænk, så begyndte Toppy helt alene, endda med sin egen melodi. Og den tuba vridsede violinen. Han vil blamere os. Basunen rakte tunge og vrængede ham, og trompeterne fniste dumt. Herr Toppy, sagde Signor Pizzicato. Herr Toppy, i hele mit lange liv har jeg aldrig før hørt en tuba spille solo. Må vi ikke høre resten? Jo, sagde Toppy. Jamen, det er jo nydeligt, sagde strygerne. Åh, kære Toppy, må vi synge med på din melodi? Og hvad med mig, råbte xylofonen. Og mig, sagde basunen. Tillader de, sagde celesten. Og her kommer jeg, råbte pibo. Og til sidst spillede de alle sammen. Den klarede vi vel nok fint, var Toppy? Det var frøen. Den sad lige ved siden af Toppy midt i orkestret. Der kan du se, vi har også vores fortrin. Har vi ikke? Jo, sagde Toppy. Og hvor er jeg lykkelig.